Oppositionspartierne på Christiansborg, de forsøger igen og igen at fremstille regeringens politik som en massakre på velfærdssamfundet. Men skal vi ikke lige prøve at se på, hvordan det faktisk er gået med det danske velfærdssamfund, siden vi overtog regeringsmagten efter Nyrup tilbage i 2001. Vi bruger i dag 66 milliarder kroner mere på offentligt forbrug end i 2001. Det er altså 12.000 kroner mere om året i offentligt forbrug for hver eneste af os danskere. I dag bliver der lavet 115.000 operationer flere om året end i 2001, og det er altså 500 operationer mere for hver eneste arbejdsdag. Ventetiden på en operation er i dag 29 dage kortere end den var i 2001. Der er i dag ansat 6.200 læger og sygeplejersker mere end i 2001, og der er 750 politibetjente flere end i 2001. Og i 2001, der pralede Poul Nyrup af, at han havde bragt arbejdsløsheden ned til et historisk lavt niveau. 146.000 arbejdsløse var det dengang. I Danmark har vi i dag lige været igennem en meget stor krise, og alligevel så er der i dag 32.000 færre arbejdsløse, end der var i 2001. 146.000 arbejdsløse var der dengang. I dag er arbejdsløsheden i Danmark på 114.000. Og hertil kan man så lægge, at en ganske almindelig LO-familie med far, mor og 2 børn i dag betaler 3.000 kroner mindre i skat hver eneste måned. Det er altså 36.000 kroner om året, som de betaler mindre i skat. Det er alligevel en pæn sum penge. Er det det, som Helle og Willy ønsker at rulle tilbage? Er det en massakre på velfærdssamfundet? Nej, selvfølgelig er det ikke det.